Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Find det lige nu på bedunder.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Adopt Me. Der er gået en uge siden sidst, det er der som regel. Og jeg har altså ikke fået flere Ocean Pets siden sidste gang. Men vi skal i hvert fald have et i dag, fordi det her æg, det er ved at blive klækket. Men det er faktisk slet ikke det, det handler om i dag. Fordi i rigtig lang tid, der er der rigtig mange af jer, der har spurgt, om jeg ikke snart vil lave en color challenge i Adopt Me. Altså, hvor jeg bygger et rum eller et hus, som er i kun én farve. Og jeg har hele tiden sagt til jer, at jeg synes, det er totalt mærkeligt, fordi alle de ting, man sætter, dem kan man jo bare vælge i lige præcis den farve, man gerne vil have. Men jeg skal da heller ikke fornægte jer det, når I så gerne vil have det. Ej, det er så vildt irriterende, du larmer på den måde. Jeg er nødt til at løbe rundt med den, for den holder op med at snorke på den måde. Det er irriterende, når du snorker ikke. Eva, vi kan gå herind. Så jeg synes, at vi skal prøve at lave en color challenge i dag, hvor vi bygger et rum i én farve. Og det bliver altså, når vi lige har klækket det her æg. Jeg har også et neondyr, jeg skal lave i dag. Måske to. Det kommer an på, hvad vi får i det her æg. Lad os lige finde noget at drikke her. Vi har noget limonade. Den hapser vi, og så giver vi den lige til vores æg. Der er også kommet en ny opdatering til tasken, så tingene stakker, og det er så lækkert. Hvad får vi i det her æg? Oh, det var lige præcis den, jeg gerne ville have. Og når jeg siger lige præcis den, jeg gerne vil have, så er det altså fordi, at jeg har simpelthen trænet tre af de her stingrays op. Der er to her, der er fullgrown, og så er den ene her, der hedder karklud. Så jeg manglede faktisk kun en. Jeg ved jo ikke lige, om vi når at få den trænet op i dag, men det er faktisk heller ikke det neondyr, som er ligesom meningen, vi skal lave i dag. Der er nemlig et andet, jeg også har trænet op. Eller fire andre, jeg også har trænet op. Men det gemmer vi lige lidt, fordi vi skal lige ind i det her hus. Det var et hus, jeg på et tidspunkt kom til at købe en fejl, fordi jeg ikke vidste, jeg havde det i forvejen, men det havde jeg. Så nu har jeg to af det samme hus, og så tænker jeg, at det her, det kan jeg bruge til at indrette rum i forskellige farver. Og jeg kunne godt tænke mig at starte med et soveværelse, og jeg kunne godt tænke mig, at det var herinde. Så de ting, der ligger herinde, dem skal vi altså lige have solgt. Men jeg synes, vi skal opsætte nogle regler, nu hvor vi går i gang med det her. Fordi man bare kan vælge alle de her farver ved alle tingene, så tænker jeg, at det skal også være tilladt at vælge hvid og sort og træfarve. Fordi i de andre spil, hvor jeg ville lave det her color challenge, der ville de ting, man kunne vælge, alligevel have en af de farver ud over det. Men selvfølgelig skal det være dominerende, den farve, jeg vælger. Den farve, jeg vælger i dag, det tænker jeg bliver lyserødt, fordi det er super hyggeligt. Men samtidig så tænker jeg også, at jeg må vælge alle de lyserøde farver, jeg vil. Det vil sige denne her, denne her, denne her og denne her i hvert fald. Dem, der er lidt mere sådan lilla-agtige, dem ved jeg ikke helt. Men det giver nok sig selv, om de passer ind eller ej. Vi kan lave lyserøde vinduer til at starte med. Det er da slet ikke dumt i hvert fald. Vi skal selvfølgelig også huske at passe vores stingray undervejs. Se, den er allerede junior. Det er super. De er faktisk enormt hurtige at træne op, fordi de er så usjældne. Men inden vi går rigtig i gang, så kunne jeg faktisk godt tænke mig at afholde en lille quiz igen i dag, fordi det prøvede jeg for lidt tid siden, og det virkede som om, I tog rigtig godt imod det. Jeg spurgte jer nemlig, hvilken serie det var, jeg sluttede af med at dø 100 gange i Minecraft, og de fleste af jer, I gættede på Nordland, og det var selvfølgelig også korrekt. Men i dag har jeg endnu en quiz til jer, og det bliver altså super sjovt. Og dagens spørgsmål, det er altså ordet beautiful. Det stammer fra en video, som jeg lavede sammen med en anden person. I skal så svare på, hvem den anden person var. Og hvis I også kan svare på, hvilket spil det var, så giver det altså bonus. Hvis I også kan svare på, hvilken specifik video det var, så er I altså gigantiske fans. Men egentlig så er spørgsmålet bare, hvem det var, jeg lavede videoen sammen med. Skriv det lige som en kommentar. Det er også okay at gætte forkert. Der er ikke nogen, der skiller jer ud. Jeg tror, jeg vil vælge trægulv, fordi det er altså bare mest naturligt. Og så på væggene, så kunne det jo være meget sjovt at vælge det der med pandaer. Så dækker vi det til nogle steder, så der ikke er pandaer alle steder. Men jeg synes bare, det passer super godt til, fordi det, jeg vil lave, det er jo et soveværelse. Så det er allerede mega lyserødt herinde, ikke? Nu har jeg lige taget sådan nogle blokke her og sådan nogle ramper her. Jeg har en idé om, at det skal være sådan lidt en slags prinsesseværelse. Måske skal vi ikke bruge dem her, det ved jeg ikke. Så jeg kunne godt tænke mig, at man kunne ligge inde i sådan en lille seng i væggen og sove. Jeg har fået noget inspiration til det på YouTube, men jeg kommer ikke til sådan at bygge præcis det samme, som jeg har set. Så jeg er lige ved at finde ud af, hvordan jeg helst vil have det, men jeg tror, at jeg gerne vil have bricks over i den her side. Love is like a roller coaster, but I'm trying to hold on. I don't want it to stop. Even though we fight sometimes and it feels like a war zone, I still care about us. How do you move on when everything goes wrong? I'm
trying to find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what we said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you a little bit more. Oh, I know that it's difficult dealing with emotions, but I want you to know that you'll always be on my mind. Even in the hard times, I care about you. How do you move on when everything goes wrong? I'm trying to find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what we said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you. Get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what you said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you a little bit more. Oh, nu ser det sådan her ud, og der er lige en ting, jeg lige mangler her. Jeg kunne godt tænke mig, at der ikke var pandaer alle vejen. Det skal kun være nogle steder. Så jeg forestiller mig, at det her det er et tøjskab, hvor det her det måske kan være til bøjler, og så ved jeg ikke. Måske skal der... Så det her det er bare hylder, men jeg ved ikke. Jeg tror, det vil blive lidt for meget, hvis der også er hylder her. Men det må vi da lige se på. Det kunne da egentlig også godt være fedt, hvis det var tøjhylder. Slet ikke dumt. Det må vi lige overveje. Men... Nu er jeg altså lige lidt træt af at bygge for nu, så nu tror jeg altså, vi skal over for at lave et neondyr. Hvis du kan gætte, hvad det er for et dyr, som jeg har valgt, at vi skal lave neon i dag, altså som jeg har trænet op, så skriv det lige som en kommentar. Og så tror jeg altså, jeg vil løbe derover. Det kunne faktisk godt være, at vi lige skulle tage den her med i skole. Så gør vi lige det på vejen. Den skal nemlig lige pleje sådan en hel masse. Den har jeg fuldstændig forsømt, mens jeg har bygget. Og her, der kan den altså også ligge og sove, og den kan også spise. Så det er super. Så er vi altså kommet herhen, hvor man laver neondyr, og hvis du gættede på, at det er en abe, vi skal lave neon i dag, så har du altså gættet fuldkommen forkert, fordi vi skal ikke lave neon abe i dag. Væk med dig. Til gengæld, så har jeg altså trænet 4 mariehøns op. Den har det ikke så godt lige nu, men den sætter vi altså lige der. Så har vi denne her, den sætter vi her, og denne her, den er fra Karo, den sætter vi her. Og den sidste, det er også bare en almindelig mariehøne. Og jeg tror faktisk ikke, jeg har set neon mariehøn før, men jeg kommer heller ikke så meget ud. Men lad os se, hvordan den kommer til at se ud. Jeg glæder mig helt vildt meget. Bliv nu en flot neon. Den har fået blå pletter. Ej, hvor er den sindssyg. Den ser en lille smule syg ud. Som om den har fået en eller anden pletsygdom eller sådan noget. Men det er da ret cool. Lad os lige tage den her, og så kalder vi den for... Hvad skal vi kalde den? Vi kalder hende for Lotta. Det hedder hun. Og så skal hun have nogle solbriller på, fordi jeg kan ikke se hendes øjne. Det er lidt trist. Det skal være lilla solbriller. Og så en lilla blomst. Og så kan vi give hende en lilla bog på ryggen også. Nu er hun altså blevet beskidt. Det var da lidt trist. Nå, men ned i task med hende igen. Nu er hun forsvundet fra mine favoritter. Det var da trist. Der, ned med dig. Vi skal have den her ud igen.
fordi vi skal jo stadig sørge for, at den bliver trænet op. Så er vi nødt til, at vi skal have en seng herinde. Og jeg synes ikke rigtigt, at det skal være en voksen seng, fordi voksne sover ikke i Adopt Me. Der er ikke behov for, at voksne sover. Så jeg synes, vi skal lave en kæledyrseng, men så forklæde den som en voksen seng. På en eller anden måde. Så hvis vi tager sådan en her, og så bare dækker den til med alle mulige ting, sådan så det ligner en voksen seng. Vi gør den lige lyserød, bare lige for, at vi ved, at den er lyserød, ikke også? Så vi kunne jo godt bare bruge en masse bricks, og så sætte dem oven på hinanden. Vi laver lige et hvidt underlag. Og så lad os finde nogle chopping boards, som skal ligne en dyne. Okay, de kommer ikke til at være helt høje nok, så vi skal nok have to lag måske. Det kunne da helt sikkert godt ligne en dyne, det der. Det er ikke så pænt på bagsiden, fordi sengen stikker lidt ud. Det er jo ikke så godt. Jeg kunne bare så godt lide, at de vendte den anden vej herop, fordi så ligner den nemlig, at den buler lidt opad. I stedet for, at det bare er sådan en firkant. Hvad for skal puden være? Skal den bare være hvid? Det er jo lidt mærkeligt, fordi det er jo også hvidt i bunden. Det kunne være, at det skulle være en anden lyserød. En lidt mørkere lyserød. Ej, det er mærkeligt, er det ikke? Jeg tror bare, den skal være hvid. Jeg tror også, det kunne være interessant at se, om vi skulle lave en sengeramme på, fordi i det tilfælde, så behøver vi jo ikke tænke på, om den stikker ud på den anden side. Så kan vi bare lade som om, at dynen ligger lige opad. Men det bliver en meget smal seng, så... Og så skal vi bare lige bruge en barrier her til den anden side, så vi også kan få den lavet herude. Det er jeg faktisk ikke så stor fan af, det her. Jeg synes, det fylder alt for meget. Gud, jeg bliver høj, når jeg står sådan her. Wow. Det her synes jeg egentlig er blevet meget sødt. Det kan jeg meget godt lide. Så jeg har lige sat en linje af chopping balls inde bag på væggen, men jeg synes ikke, der skal være noget foran. Jeg tænker, at hvis jeg lægger nogle bøger på de her hylder, så ligner det måske sådan tøj, der er lagt sammen. Men det er lidt ærgerligt, hvis man kun må have lyserødt tøj, er det ikke det? Så må vi da i hvert fald prøve med lidt forskellige lyserøde farver. Ej, det ser faktisk okay ud. Jeg kan meget godt lide det. Kender I det der med, når man går i gang med noget i Adopt Me? Og så kommer man til at sætte det, og så kan man ikke fjerne det igen, uden at ødelægge det hele. Ja, det er lidt sådan, jeg har det med det her skjold her. Fordi jeg overvejede, om vi sådan skulle prøve at hænge tøj op på den måde ved at bruge det her. Men nu virker det bare lidt som om, at jeg ikke rigtig kan fjerne det igen. Så nu føler jeg mig lidt bundet til det. Så nu må jeg prøve at lave nogle beklædningsdele, som hænger her. Oh my god, og det er ikke engang lige. Men jeg vil sige, det ser ikke dumt ud. Det kunne have været værre. Okay, det bliver åbenbart et skævt klædeskab, fordi prøv lige at se her fra den her vinkel. Det går bare længere og længere ud af væggen. Det kunne jeg jo ikke se, da jeg stod sådan her. Ej, hvad har jeg lavet? Kan vi ikke godt stadig rykke på dem? De yderste burde vi da godt kunne. Det kan vi også godt. Men spørgsmålet er, om jeg ikke hellere vil have det sådan der, end jeg vil sådan risikere, at der er nogle af dem, jeg ikke rigtig kan tage fat i. Jeg prøver lige at fjerne alle dem, jeg kan igen, og så sætter jeg så det lige ordentligt anden gang, ikke? Hold da op, det er svært det her. Ja, de tre første, det kan nok ikke rigtig lade sig gøre. Hvor irriterende! Det værste, jeg ved, det er at komme til at rykke på noget, der ikke skal rykkes på. Så det skal vi bare overhovedet ikke ud i. Jamen lad os se, det bliver sådan der, og så synes jeg, vi skal tage et sign, og så skal vi lave en bøjlestang. Jeg tænker, den skal være brun, fordi der er ligesom nogle brune stænger på i forvejen, så hvis det ligner, så kunne det da være super fint. Så laver vi bare lige et par underscores her. Jeg ved ikke lige, hvor langt den skal være. Ja, okay. Det skulle i hvert fald ikke være det der antal. Sådan. Nej, det må vi ikke. 5? Ja, ja. 5 stykker må man godt. Det er altså et mærkeligt system. Der er jo ikke plads til 5 her. Sådan der. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor jeg gerne vil have den hængende henne. Der, hvor det er pænt. Hvis den hænger her, så hænger den jo nærmest nede sammen med de træting, der er i forvejen. Nej, det gør den overhovedet ikke. Så skal den nok lidt længere op. Så vil jeg nok hænge den herop egentlig. Okay, lad os se. Ja. Det ser okay ud. Ja, vi siger, at det ser okay ud. Jeg kunne godt tænke mig, at der var et vindue derinde, men jeg ved ikke helt, om det skal være det her vindue. Det er da meget sødt. Skal der bare fyldes op med vinduer? Det er måske lidt meget, men jeg synes faktisk, det er meget sødt, men lidt for meget, tror jeg. Måske et lille vindue. Det vil nok være bedre. Et lille hjertevindue. Åh, det er da cute. Eller er det? Er det mærkeligt? Jeg kan ikke helt finde ud af det. Jeg tror ikke, jeg vil have det der. Det ser mærkeligt ud. Vi kan sætte vinduer herinde. Det tror jeg til gengæld, jeg vil beholde, fordi det ser sådan lidt lampeagtigt ud. Sådan en stilet walk-in closet lampe. Kan I følge mig? Det håber jeg. Det ser ret cool ud.
Jeg tror, jeg vil arbejde lidt på noget andet her i den anden side. Også noget med nogle store former, som kan skabe en eller anden form i et rum. Solo un rayo del sol cambia el tiempo en el reloj. Hoy mis deudas reciben perdón. Pago por el show. Me siento feliz porque si no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado. El freno lo arranqué. Me siento feliz porque yo no dudo mi power. Te burlaste de mí, ya se acabó. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan y Marte me espera mientras yo vea. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Quiero un carro que corra más. Traigo un fin y después fumo un cabo del cigarette. Me pierdo en la ciudad. Ha llegado mi tiempo ya. Voy a vivir porque si yo no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado. Los menos los arranqué. Me siento feliz porque vivo. Has entrado. Te burlaste de mí, ya se acabó. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan. Me espera mientras yo vea. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Tantas estrellas brillan. Quiero un carro que corra más. Trata de festejar. Celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan. Quiero que corra más. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan y Marte me espera mientras yo vea. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Så nu skete det, at jeg fuldstændig glemte, at jeg var i gang med at sidde og bygge sammen med jer, så jeg sad bare bygget for mig selv. Så nu har jeg faktisk bygget en del mere af rummet. Og ja, altså, det kan jo ske, ikke også? Det kan da ske for selv den bedste. Men vi har sådan en lille skrivebord her, og jeg startede med at sætte en computer, fordi jeg tænkte, det var ret sejt. Men så tænkte jeg også, den er overhovedet ikke lyserød. Så den fjernede, og så tænkte jeg, vi skal ikke have alt det teknologi, vi skal have en bog. Og så fandt jeg den her stol, den synes jeg faktisk er enormt fin. Den kan jeg godt lide. Jeg kan ikke så godt lide, at få armene ind i armlænene. Men jeg tror faktisk gerne, jeg vil have en række mere af bricks herop, fordi jeg synes, det ser mærkeligt ud, det der. Det går også forholdsvis godt med at få trænet vores stingray, så skal vi helt sikkert lave en neon stingray. Det skal vi da. Men jeg synes faktisk, det begynder at blive ret fint, det her rum, også selvom det ikke er det hele, der er lyserødt. Men altså, sådan ville det jo heller ikke være i House Flipper. For eksempel, der kan vi jo ikke gøre taget lyserødt eller luftet lyserødt. Så det er jo egentlig bare lidt ligesom det. Altså, nu er det jo egentlig kun et soveværelse, men jeg synes stadig, man skal have mulighed for at spise og gå i bad og sådan noget herinde. Det er super smart, hvis man bare kan det i alle rummene. Så jeg tror, vi tager det her badekar, og så flytter vi det altså lige herind. Så kan man stadig... Åh, det er for stort. Åh, nej. Oh no. Hvad kan vi så gøre? Vi kan sætte den... Der. Den stikker ikke ud af den anden væg. Men lad os lige se, om den stikker ud. Ja, den stikker ud der. Men hvis vi gør det lidt længere inden, måske... Altså, vi kunne godt sætte den op ad væggen. Det ville da ikke være noget problem i hvert fald. Men kommer der bobler ud, fordi så er det mærkeligt. Det gør der altså ikke. Jamen, så har vi den bare der.
så skal vi også have det her mad og drikke herinde, og det kan altså bare stå op ad væggen, det behøver vi ikke skjule. Så lad os stille den der og gøre den lyserød. Det er rigtig fint, vi skal faktisk lige have vores stingray med. Du skal lige have noget at drikke. Prøv lige at se, hvor tæt vi er på at få trænet den fuldt op. Det er altså ret sindssygt. Og så kan den altså også ligge og sove herovre, det ved jeg, den skal lige om lidt. Og så den gemt sig nede under dynen. Eller sådan halvt under dynen i hvert fald. Det er da ret cool. Jeg skal have flere dekorationsting herop, fordi jeg synes, det er lidt mærkeligt, der bare er et hul. Så måske skal vi have flere bøger. Og der er også en hylde her, vi ikke har brugt til noget. Det er da ikke så godt. Det er det da ikke. Nå, men hvad skal vi så have på den hylde? Jeg vil gerne have nogle af de der blomster, men de er altså ikke lyserøde, og det irriterer mig helt vildt. Så kan vi have nogle flere flasker. Det er altid godt at dekorere med de flasker der. Jeg synes, de er meget pæne. Vi lader jo bare, som om det er sådan shampooflasker og sådan noget, ikke? Beautyprodukter. Eller også så er det bare dekoration, fordi jeg synes faktisk, det er meget pænt. Det er det altså. Ja, meget smukt. Man kunne også godt stille sådan en her, og så lade som om det er en slags gardin. Altså, man kan godt nok se det der træ i bunden, men jeg synes ikke, det gør så meget. Vi kan også godt gøre, så det kun kommer ned herfra. Det er da også meget pænt. Det er måske ikke så godt over i den anden side, egentlig. Jo. Ej, det er cute. Det vil jeg gøre. Sådan der. Ej, det ser mega hyggeligt ud, det her. Er vi enige? Så noget kunne man da også godt have herinde, kunne man ikke det? Så kan man endda sætte den ned på jorden. Det kunne man altså også godt. Ej, den er lidt mærkelig over i den anden side. Fordi der har jeg sat en hylde. Så skulle det måske ikke være her. Så nøjes vi bare med det over ved spisebordet. Nå, Stingray. For det første, du får lidt gyldent æble. Og bagefter, så sætter vi dig i bad herinde. Og så kan du også få noget at drikke. Det skal du herover. Der er altså ikke lang tid til, den er fullgrown. Det er der altså ikke. Jeg vil faktisk ikke have den her dør derinde. Jeg synes ikke rigtig, den passer til. Jeg synes, vi skal tage en af de mørke døre. Sådan en dør her. Den er altid flot. Du skal også have noget at spise. Det stopper slet ikke igen. Ej, jeg vil have en hylde her. Der skal være en hylde på min væg. Bare sådan en choppingboard her. Altid godt med choppingboardshylder. Og det skal bare være hvide, tror jeg. Sådan der. Så sætter vi bare den her lige nedenunder. Hvad skal der stå på hylden? Der kunne stå flasker eller træer. Det kunne faktisk godt være sådan en lille... Åh, ikke det der, men måske sådan et fairy tree. De er altså også rigtig søde, synes jeg. Jeg overvejede også lidt, om jeg skulle bruge dem sådan rundt omkring i stedet for. Fordi de er altså bare rigtig flotte. Men jeg synes bare, det er svært at blande dem. Så har jeg også sat en indjerningelampe her, og jeg tænker, at vi skal have et gulvtæppe i det her rum. Fordi, altså, det har været lidt svært med gulvtæpperne, fordi jeg synes, det har fyldt rigtig meget. Men nu er jeg ved at være færdig med rummet, så jeg tror muligvis godt lige, vi kan retfærdiggøre, at der er et gulvtæppe her. Ah, er det for meget med alle striberne? Måske skal det ikke være et stribet gulvtæppe. Kan jeg lide det her? Det kan jeg nok heller ikke. Hvad så med bare ens farve? Det er nok lidt bedre. Jeg synes, vi mangler sådan en rigtig lyserød farve. Den er sådan lidt for mørk, synes jeg. Til gengæld så er vores stingray altså full grown nu, så vi skal lige slutte af med at lave den til neon. Ved I hvad, jeg tror faktisk, vi er ved at være færdige her. Jeg kunne godt tænke mig nogle flere af de her stearinlys rundt omkring. Bare sådan til at stå på gulvet, eller til at stå på bordet, eller hvorhen jeg har lyst til at sætte den. Til at stå herover. Gud, jeg kan ikke sætte den. Jo, der kan jeg godt sætte den. Jeps. Og så sætter vi lige et par lys i, fordi jeg synes bare, det giver en super hyggelig stemning, når man sætter dem her i. Jeg er ikke så glad for de her stearinlys, fordi altså, de lyser bare ikke, men de står ret stille der. Og jeg synes bare, at dem her de er bare meget finere, fordi de bevæger sig. Det synes jeg bare er så cute. Okay, jamen så tror jeg altså, jeg vil sige, at vi er færdige med det her rum. Den der barrier, den skal ud. Den sælger vi altså lige. Men det er altså et helt lyserødt rum. Man kan måske argumentere for, at vi godt kunne have valgt lyserødt gulv, og vi kunne godt have sat lyserøde tæpper i loftet og sådan noget. Men det skal også være pænt samtidig. Jeg tænker for eksempel, hvis vi laver blå herinde ved siden af, så vil man let kunne se, at det her det er lyserødt, og det andet det er blåt. Lad os lige tage den her, og så gå og gøre den til neon. Så vi sætter dig der, og så skal vi altså også lige have fat i de andre stingrays. Det bliver karklud, og det bliver de to andre, som jeg ikke har navngivet eller givet tøj på. Og sådan der. Kan jeg vide, hvilken farve den bliver? Den ved jeg i hvert fald, jeg ikke har set endnu. Jeg håber ikke, den bliver blå. What? Den har sådan en sej lilla farve, eller den er faktisk lyserød. Okay, den passer faktisk til det rum, vi lige har bygget. Det synes jeg er så sejt. Lad os lige gå hjem igen.
Så er vi hjemme igen, og den er sulten, så den kan lige stå og spise der, og så kan vi altså se nedenunder, at den er lyserød, ligesom vores rum. Det kunne da ikke have passet bedre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se mere Color Challenge, eller hvor jeg laver et rum i én farve i Adopt Me, så må du da gerne lige skrive det til mig. Du må også gerne skrive, hvis du har andre idéer, eller hvis du har præferencer til, hvad du hellere vil se. Jeg synes, rummet blev fint nok. Det er måske ikke sådan det mest velbygget, men det er også fordi nogle af de ting, som jeg rigtig godt kan lide, det er ikke ting, der er pink. For eksempel pingvinlampen, den vil jeg ikke sætte ind, fordi den har overhovedet ikke noget med pink at gøre, men jeg kan rigtig godt lide at dekorere med den. Og derudover også blomsterne. Det er altså også noget, det jeg bruger allermest, når jeg bygger, og det kunne vi bare ikke her. Jeg ville ønske, at man kunne lave farverne om på blomsterne. Det er seriøst bare min drømmeopdatering, at der bliver lavet farvevariationer til nogle af de ting, som de lavede før, der begyndte at komme det der med farver. Jeg går ud fra, at det var fordi, de ikke lavede det der med, at man kunne skifte farve på det tidspunkt. Eller de bare ikke har teknikken til det, jeg ved det ikke. Der er ikke nogen god grund til, hvorfor man ikke kan skifte farve på planterne. Det var bare det, jeg havde at sige. Men hvis du har nyttet sig med, så vil jeg blive super glad for, hvis du har smidt videoen et like. Husk at abonnere til kanalen. Hvis du trykker på klokken, så får du også en notifikation, når jeg lægger nye videoer ud. Og så kan du være en af de første til at skrive, hej, jeg er en turbopanda, fordi jeg har nemlig set videoen inden for den første time. Men ellers, jeg håber du får en super dejlig dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!